Okay, og velkommen til mit personlige forum. Jeg vil gerne snakke om at vælge sig selv, fordi den spirituelle rejse er ikke en rejse ind i mystiske tekster, være undersåt for en guru eller en mester, eller sidde og chante eller danse sundance, eller noget som helst andet. Det handler heller ikke om at sidde i cirkler med en masse andre ligesindede. Den spirituelle rejse, hvis der er en, er din egen rejse. Det er en rejse tilbage til dig selv. Det er en rejse tilbage til at forstå, hvem du er, og hvad du vil med det her liv. Og når man begynder at vælge sig selv, så skal man modtage, hvad der kommer ind, fordi alt det, der er omkring dig, er din energi. Igen, lidt svært koncept at forstå, men du må bare ligesom se alt omkring dig som din projektion af verden. Om der er en verden eller ej, det er lidt lige meget. Det er din verden. Det er den verden, du skal fokusere på. Det er den verden, du kan gøre noget ved. Og den verden er en manifestation af din indre verden. Det, der er vigtigt, det er, at når du så begynder at forstå og tage ansvar for den her situation, det er, at du hver gang, at din sjæl kommer med noget godt til dig, så skal du tage sejren hver gang. Og det kan bestå i mange forskellige ting. Jeg kan nævne et eksempel med mig selv, som jeg synes er lidt sjovt. Det er et godt eksempel, men ikke et prangende eksempel. Det er ikke fordi, at det er verdens undergang, at jeg ikke har taget sejren her, men det er bare et eksempel. Jeg har startet det her nye tøjbrand, som relaterer sig til det kursus, jeg kommer til at lave, som er færdig lige om 2 sekunder. Og der skal jeg bruge nogle billeder. Jeg skal bruge nogle fotografer, og jeg har egentlig haft en fotograf på, men hun har ikke super meget tid hele tiden. Og så stod jeg i en situation, hvor jeg var inde i fældeparken, og stod og kiggede på nogle vертskater, stod og skate. Og så kommer der en fyr op, som lige har været i krig. Han er krigsfotograf. Og han virkede super dygtig til sit arbejde. Det kunne jeg bare fornemme, fordi han også havde det her kamera til 60.000 kroner, ikke? Og han stod egentlig til at starte med og sagde sådan, nå okay, du har fashion brand, har du så været med i Copenhagen Fashion Week? Og sagde, nej, det er ikke noget, jeg behøver at være en del af. Og så fortalte han så om sit kamera, og stod og spurgte lidt ind til det, og så sagde han så, at det var pisse dyrt. Og så tænkte jeg, hold da kæft, 60.000, det er for meget, eller det er vildt meget. Så jeg tænkte, nå okay, så tager jeg nogle billeder af vертskaterne og et eller andet den stil, ikke? Men da jeg så gik derfra, så var jeg sådan der, hvorfor fanden spurgte jeg ikke ham, om han havde lyst til at tage nogle billeder af det her tøj, jeg har, fordi han var interesseret i det, og stod og snakkede til det og sådan noget, ikke? Og han virkede bare som om, at han ligesom gerne ville teste sit kamera og sådan noget. Så det kunne jeg sagtens have spurgt ham om. Og så gik jeg derfra, og så tænkte jeg, fuck mand, det var faktisk lige sådan en person, jeg har brug for at møde, ikke? Og måske, fordi jeg tænker da også med sådan et godt kamera, altså det vil være blive nogle virkelig gode billeder, ikke? Så det problemet, når du skal manifestere det bedst mulige for dig selv. For det første skal du tage imod sejren hver gang. Og det her, det kunne have været en kæmpe sejr, ikke? Hvis han ville hjælpe mig med at lave nogle billeder. Det problemet for mig i den her situation, det var, at mine overbevisninger filtrerede min virkelighed og reducerede den ned til begrænsninger og frygt for det ene eller det andet, eller en mangel i form af sådan, fordi jeg synes at 60.000 var meget, så var det svært for mig ligesom at sige, sige ja til den her situation og få det bedste ud af den, for jeg tænkte bare, om det er for meget til mig, eller sådan noget, men det er bare en overbevisning, jeg har. Jeg bør slet ikke tænke over de der 60.000, fordi jeg kan bare tænke, okay, det her, det er kvalitet, det er noget, jeg virkelig kunne få brug for, det vil give nogle fucking fede billeder. Så din overbevisning er med til at filtrere din virkelighed, ikke? Fordi den her situation kan ses fra mange perspektiver. Den kan ses som bare værende et møde og en lille udveksling, men det kunne også have ført mig videre med mit produkt i en virkelig god retning, ikke? Fordi altså hvad man ikke kan få ud af sådan et godt kamera,
sikkert en super dygtig fotograf, det går sikkert hånd i hånd, ikke? Altså han har nok ikke fået det kamera, fordi han ikke kan få noget til billeder. Og han har nok ikke valgt det kamera, fordi han er jo nok dedikeret, ikke? Men jeg har åbenbart underbevidst haft nogle overbevisninger, der har begrænset mig til at tænke, jeg er ikke det værd endnu. Det kamera, som der er blevet taget billeder med indtil videre, er 13.000 værd, så jeg tænker åbenbart, jeg er 13.000 kroner værd i forhold til kameraudstyr. Men det er jeg ikke. Det er mig selv, der har defineret det. Det er mig selv, der ikke var villig til at tage sejren her. Det er mig selv, der begrænser mig selv. Og de her overbevisninger, dem kan du ændre ved at blive bevidst omkring dem. Det er for eksempel sådan noget, jeg hjælper med i mit kursus, at blive bevidst omkring de overbevisninger, du har, som tit ligger i underbevidstheden. Der er nogle meget stærke nogen, der er med til at begrænse hele din virkelighed. Du arbejder ud fra dem hver eneste evige dag. De er grunden til, at du er, hvor du er. Og mange af de her overbevisninger er faktisk overbevisninger, som du har været glad for at have. Altså at være på røven, være fattig, være i mangel, er en smuk, rå rejse på en eller anden måde. Altså det kan et eller andet. Det er sådan at finde det smukke i det minimale af, at der er noget meget smukt i det, ikke? Og jeg kan mærke med mig selv, at jeg har virkelig holdt af det eventyr. Men der er ikke nogen grund til at tro, at jeg ikke kan have både følelsen af det rå, og det smukke i det rå, og en super, super god økonomisk situation, hvor jeg bare har alt det, jeg skal bruge for, fordi det har jeg umiddelbart. Det er bare mine overbevisninger, der har begrænset mig for at modtage det, ikke? Og det er sjovt, jeg kan huske på et tidspunkt, at jeg faktisk lå her på min sofa, og det gik op for mig, hvor meget jeg elskede den der, fattigdom på en eller anden måde, at det sådan, der var et eller andet. Jeg tænkte, at det var meget mere ægte, at det var meget mere sådan, hvordan kan man forklare det, at det var meget mere sådan skåret ind til benet, og jeg var bange for, at penge skulle være med til at indflyde mig i en dårlig retning, eller gøre mig uautentisk, eller et eller andet. Og det kan godt være, at man har tidligere liv, hvor det har været sådan, men der er ikke nogen grund til at begrænse det længere og tro, at det skal være et problem længere for en. Man bliver for helvede voksen, man bliver for helvede mere og mere bevidst. Du bliver ikke mindre og mindre bevidst. Så skal du virkelig fuck op. Virkelig, virkelig fuck op. Og jo først når du er blevet mere bevidst, så er det svært for dig egentlig overhovedet at misbruge penge, hvis du fik dem, fordi det er for... Du føler det direkte uforskammet at misbruge de penge, og du kommer 100% til at bruge de penge godt, hvis du er et godt menneske. Og man skal ikke dømme sig selv i de her situationer, eller dømme sig selv for hårdt, fordi man må bare stole på sig selv, ikke? Så det synes jeg er lidt sjovt. Nu vil jeg gå dybere ind i det med mit perspektiv, eller min situation nødvendigvis. Men prøv at forholde jer til det her med dine overbevisninger. Hvad er det for nogle overbevisninger, du har? Fordi jeg lover dig, de er med til at skabe din virkelighed. Du skaber din virkelighed ud fra din egen... bare din tilstedeværelse er med til at skabe virkeligheden igennem det lys, du kaster ud. Og så igennem, tyngdekraften, ikke? Der holder idéer sammen. Ligesom Platons idéer, ikke? Der holder din identitet sammen. Der holder verden sammen. Den der tyngdekraft er meget, meget tung, og den tyngdekraften i din virkelighed fungerer igennem de her behov, der er med til at gøre tyngden endnu mere tung, så at sige, ikke? Så det er nogle af de overbevisninger, du gerne vil løsne op for. Og hvis du gerne vil have et liv med den her rå æstetik og ægthed, som du måske føler, altså ægtheden er ikke i fattigdom eller i rigdom, den er i dig selv. I bare, at du er autentisk, så du skal ikke tænke på det som økonomisk ting overhovedet. Det bliver misrepræsenteret som om, at økonomi er en faktor. Og det er det ikke. Tværtimod. Folk der åbner sig op autentisk og arbejder
med sig selv, autentisk, og ikke lade sig selv dulme af nogle andres holdninger eller et eller andet. Det er faktisk folk, der plejer at tjene ret gode penge, fordi det, de laver, er godt. Det, de laver, er autentisk. Det, de laver, er deres eget. Det, de laver, er unikt, ikke? Det kan man tit se hos kunstnere, der har den attitude, at de opnår bare meget, bare på grund af, at de bare gør, hvad de har lyst til, eller musikere. Og så er det faktisk bedre, at de er autentiske. Altså for deres økonomiske situationer har det været bedre, at de har været autentiske, end at de har prøvet at være fake, ikke? Selvfølgelig kan man også godt tjene penge på at være fake, men altså, den æra er vi nok også ved at være over, ikke? Hvor man kan manipulere og snyde hinanden. Det er i hvert fald, hvad jeg tror, vi er på vej ud af 100%. Så, med det på, tænk over dine overbevisninger, men først og fremmest, tag og tillad dig selv den bedst mulige situation for dig selv. Lad være med at gøre som mig, og glem dig selv, fordi jeg glemte mig selv i situationen, jeg glemte mig selv at sige, selvfølgelig fortjener jeg det bedste. Hvis jeg ikke tror det, jamen så er der et eller andet lumsk selvhed, der ligger der ligger inde i mig, og jeg lader spire, hvis jeg ikke lader mig selv tage imod sejren hver gang, ikke? Så det var det. Jeg håber, du synes, det var spændende at lytte med. Og vi ses. Tjek mine links nede i bunden. Gå ind og tjek mit tøj ud, hvis du synes, det er fedt. Kurset, færdig lige om lidt. Det er på engelsk til at starte med. Jeg skal nok få det på dansk. Tjek min Substack. Gå ned og follow. Gå ned og like. Sig det til dine venner. Let's go.